velkommen tilbage. I dag, i den her lektion, der skal vi knække koden til din målgruppe. Vi skal nemlig lave den øvelse, som jeg kalder XY-sætningen, og det er en af de vigtigste og ærligt talt mest irriterende øvelser, du nogensinde kommer til at lave. Og så er det min personlige favoritøvelse af dem alle sammen. Jeg laver selv den her øvelse minimum en gang hver halve år. Nogle gange, når jeg laver den, så rykker det nærmest kun 1 millimeter i min forretning, men andre gange, så viser den mig, at min målgruppe har ændret sig helt vildt, og jeg skal ændre kurs i min forretning fuldstændig. Så selvom du måske føler, at du kender din målgruppe rigtig godt, at du har været i gang længe, så det her er ikke en af de der øvelser, man bliver færdig med. Det er sådan en løbende praksis, ligesom støvsugning og brusebad og sådan noget. Det er noget, du aldrig rigtig bliver færdig med. Inden vi går i gang med øvelsen, så lad os lige starte med at sige det her. Vi overtænker næsten altid vores målgruppe, og vi sidder ofte fast i at udvikle forklaringen på, hvem vi hjælper. Vi sidder rigtig ofte fast i at kunne definere, hvem vi er her for at hjælpe. Især hvis man har lidt popcornhjerne, især hvis man er lidt af det, vi kalder multipassioneret, hvor der er mange ting, man er god til, eller kan hjælpe mange forskellige typer. Og det kan være, at du har følt, at du har siddet fast i samme arbejde, måske fordi du har læst om idealkunder, avatars, personaer, kært barn, mange navne. Der er ingenting galt i at bruge den teknik. Hvis det virker for dig, skal du endelig bare fortsætte. Men en idealkunde, eller en avatar, eller en persona, det er en teknik, hvor man bygger en fiktiv karakter op med navn, indtægt, uddannelsesniveau, drømme, ønsker, alt det her, sådan en person op, en fiktiv karakter, som repræsenterer ens drømmekunde, sådan så man kan forestille sig lidt bedre, hvem man taler til. Ofte så får den her fiktive karakter både et billede og et navn, og en forhistorie, og nogle drømme, og nogle bekymringer og sådan noget, sådan så man skaber sådan en hel karakter, sådan så man nemmere kan forholde sig til, hvem man taler til, og så måler man ligesom alt op, man laver mod den her karakter, om det er opslag på de sociale medier, om det er produkter, alt kommer ligesom til at blive tryktestet på den her karakter. Det er rigtig, rigtig fint. Hvis det virker for dig, så fortsæt endelig. Men der er rigtig mange af os, der sidder og føler, at vi ikke rigtig kan klemme alle de forskellige typer, vi kan hjælpe, ned i sådan en fiktiv karakter. Og hvis du føler, at du har siddet fast i det samme, hvor det er blevet en lille smule for klaustrofobisk for dig, at skulle have alle dem, du potentielt kan hjælpe ned i en fiktiv karakter, så har jeg en langt mere enkel løsning til dig i dag. I stedet for at arbejde med personaer, vil jeg nemlig råde dig til at lave et løfte. Og et løfte består af 3 dele, X, Y og Z, XY-sætningen, og det kommer til at lyde sådan her. Jeg hjælper X med Y, så de Z. X er din målgruppe, hvem du hjælper, Y er den forandring, du skaber, og Z er det her store, konkrete udbytte, din kunde får ud af at arbejde sammen med dig. Det kan lyde sådan her, jeg hjælper frisører, det er vores målgruppe, med at udvide deres produktsortiment, det er den forandring, vi tilbyder dem, så de kan, hvad er udbyttet? Jamen tjene endnu flere penge på de kunder, der alligevel er igennem klinikken hver eneste dag, altså lave mere salg til deres frisørkunder eller frisørklienter. Så det kunne være en god XY-sætning. Og det jeg håber du kan høre, det er hvor skarpt det bliver, når vi koger det ned til et X og et Y og et Z, så vi har 3 byggeklodser, vi kan arbejde videre med. I stedet for at bare sige, jeg hjælper frisører med at sælge mere. Okay, den har vi ligesom hørt 10 gange. Hvad fanden er det specifikt du kan? Det bliver dejligt konkret, når vi har de her 3 byggeklodser. Så nu skal du bygge din egen XY-sætning. Det første er et X. Hvem er din målgruppe? Prøv at skrive det så præcist du overhovedet kan, så de nærmest selv kan genkende sig, når de læser den her sætning. Det er ikke alle, eller det er ikke folk. Det er helt præcist, hvem er det, du hjælper. Så kommer vi til Y'et. Det er den forandring, du skaber. Og her er der mange, der kommer til at lave sådan en lille brøler ved at blive lidt for brede i det. At de for eksempel siger, at jeg hjælper folk til bedre trivsel. Eller måske endda, jeg hjælper folk til balance og overskud. Og det er nogle ord, der er alt for brede og alt for ukonkrete. Så når du laver din Y, så sørg for at blive ultra specifik. Hvad er det, der helt konkret ændrer sig for min kunde? Hvad er det for en forandring, vi skaber her? Og så den sidste byggeklods, det er dit sæt, og det er udbyttet, din kunde får. Altså, hvad kan de nu? Hvad mærker de nu? Hvad opnår de, når de har arbejdet sammen med dig? Hvis din XY-sætning føles en lille smule for bred, så er det næsten altid fordi, at den forandring, du har prøvet at beskrive, eller det udbytte, du har prøvet at beskrive, det er for fluffy. Det er sjældent fordi, at din målgruppe er for bred. Altså, det er det, vi tit hører, ikke? Det der med, at du skal bare gøre det smallere og smallere målgruppe. Men du må faktisk godt have en bred målgruppe, der hedder mennesker, eller kvinder, eller selvstændige, så længe din forandring og dit udbytte er mega skarpt skåret.
Så lad os tage en ikke godkendt sætning. Det kunne være, jeg hjælper selvstændige med at få succes. Den er ikke godkendt, fordi succes er mega ukonkret. Men en variant af den, der ville være mere godkendt, kunne være sådan noget som, jeg hjælper kvindelige soloselvstændige coaches med at få fyldt deres kalender 6 uger frem, så de rammer en stabil månedsløn, uden at skulle arbejde hver aften på at få kunder til dagen efter, for eksempel. En ikke godkendt sætning kunne være sådan noget som, jeg hjælper forældre med at skabe struktur for deres børn. Den er rimelig præcis, men jeg fatter stadigvæk ikke, hvad det er, du laver. Så hvis vi skal gøre den endnu mere præcis, kunne det være sådan noget som at sige, jeg hjælper forældre til børn med ADHD med at lave morgenrutiner, så der kommer ro på ud af døren hver morgen på 30 minutter eller mindre. For eksempel noget af den stil, ikke? Så jeg håber, du kan høre forskellen, at det ene er trivsel, og det andet er morgenrutine. Altså 2 ting, som op i dit hoved måske er ens, men for mig som forbruger er meget anderledes. Så nu er det din tur. Under den her video, der finder du en workbook, der hjælper dig til at lave din egen XY-sætning. Og det jeg vil råde dig til at gøre, det er at skrive 3 versioner af den her XY-sætning. At vælge den stærkeste, når du har prøvet at lave de 3 af dem. Og så lave den her lille test, hvor du læser den højt for dig selv, hvis der ikke er nogen, der lige er i nærheden. Men måske endda en ven, hvis du er så heldig lige at have sådan en tæt på. Fordi det, vi gerne vil trykteste, det er, om din sætning kræver forklaring. Hvis den kræver en forklaring, så er den ikke skarp nok, og så skal du tilbage og arbejde videre med den. Din XY-sætning, det er den røde tråd i alt, du laver, kernen i dit brand, dine biotekster, dine salgssider, dine produkter, dine mails. Alt, du kommer til at udgive, kommer til at springe ud fra den sætning her. Så download din workbook, lav din XY-sætning, vælg den sætning, der føles stærkest, og læs den højt, enten for dig selv eller en ven. Når du har gjort det, så har du en målgruppe, så er du i mål, så er du bestået. Du har et løfte, der er nemt at forstå. Og inden du panikker helt, husk lige det her. En målgruppe er ikke sådan et for evigt valg. Det er ikke et valg, det bordet fanger ikke. Det her, det er et valg om, hvem du vil hjælpe først. Ikke for evigt, men først. Sådan så du kan få det her gennembrud på markedet, som du har fortjent. Din forretning, den kan og vil med garanti se helt anderledes ud om 5 år, end det gør i dag. Det er helt okay, men du kommer kun derhen, hvis du starter i dag. Så hent din workbook og lav første opgave. Vi ses.